Jeg står lige nu uden for Matas oppe i Ringsted by, og jeg vil gå ind og stille dem et par spørgsmål. Efter at outlettet og center derude er kommet, hvad er der så udfordringer for jer, der har forretning her i byen? Der er jo væsentligt færre kunder nede i byen, end hvad der har været før i tiden. Så det er selvfølgelig en udfordring på den måde. Ja. Kan man sige, altså der kommer jo flere mennesker til Ringsted, men kommer der også flere mennesker til byen så? Nej, det er ikke det, vi oplever. Så man kan godt se, at de taber på, at vi har fået centret derude og outlettet? Jeg er helt sikker på, at du kan også se, at der er så mange butikker, der er lukket. Så klart, så er der nogle butikker, som bliver gået hårdt ud over. Så er der nogle undersøgelser, der viser, at Ringsted er ved at blive delt lidt i to. Ja. Føler du også, at det er sådan? Bestemt, det føler jeg. Jeg kan klart se, at hvad kan man sige, centret har fremgang, og byen har tilbagegang. Så bestemt, det er en markant deling, der kommer. Okay. Hej, må jeg spørge dig om noget? Jeg vil bare høre, handler du mest i outlettet og Ringsted derude, eller handler du mest her i byen? Det tror jeg 50-50. Okay. Men har du indtryk af, at byen den er ved at blive delt i to, efter at vi har fået Ringsted og også outlettet derude? Nej, altså generelt synes jeg rent faktisk ikke, at der er sådan super godt handelsliv her. Jeg synes ikke, der er særlig mange i gaden sådan generelt. Så jeg tror kun, det har været en fordel, at der kommer der trods alt lidt flere mennesker så til byen. Så jeg ved ikke, jeg tror ikke, den er opdelt. Jeg står her i Manon med Annette Kubak, og jeg vil høre, om efter at outlettet og Ringsted derude er åbnet, om det har påvirket jer? Det synes vi faktisk ikke. Ved det, vi har rigtig mange kunder udenbys fra i forvejen. Så jeg tror egentlig, det er bare positivt, for hvis bare der kunne komme 1% af de kunder, som kommer ud til outlettet ind til byen, så er det jo fantastisk. Det har kun påvirket dig godt, at centret og outlettet er kommet? Altså, jeg ved ikke, om det har påvirket byen godt, fordi jeg ved ikke, om folk de kommer videre ind til byen, men det er jo gode arbejdspladser og masser at lave derude i weekenderne, tror jeg. Så på den måde, tror jeg, det har været godt. Jeg vil tænke på, handler du mest her i byen, eller handler du ude i outlettet og Ringsted derude? Det svinger meget, fordi jeg bor lige i centrum, så det er afhængigt af, hvad jeg har lyst til. Der er lige langt væk steder. Det er til os unge mennesker, det er faktisk rådet derud, hvorpå det er svært her i centrum at finde noget til os, altså tøjmæssigt og sådan noget. Smykkebutikkerne er fine nok her, men kan vide, hvornår der kommer noget derud også, ikke? Jeg står her med Merete Dreisig fra Depend. Efter at outlettet og center derude er åbnet, har det så påvirket jer, der ligger her i byen? Det synes jeg ikke, det har. Men vi har heller ikke fået mere at lave på grund af det. Det er ikke sådan, at det har trukket nogle udenbyskunder ned til byen. Så nej, der var en nyhedsinteresse lige da det åbne, men jeg synes ikke, det er ikke Ringsteden, der bruger det på den måde. Så vi har ikke været påvirket af det. Så det har heller ikke påvirket jer negativt? Altså, jeg har ikke mistet kunder på det? Nej, det synes jeg ikke. Det har ikke mærket jer, at centret er kommet til, altså fra de første år så til nu? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det er ikke det, der har været skyld i det. Hvis der er noget, der har været skyld i det, så er det simpelthen været krisen, alle snakker om, som gør, at vi sætter forbruget ned, og ikke får nogle penge ud i omløb, hedder det. Ja. Undersøgelser de viser, at Ringsted vil blive delt i to. Føler du også det? En gang imellem kan jeg godt føle det lidt, ikke også? At enten handler man ude i center derude, og man kan jo få det hele derude, eller også så handler man hernede i byen, ikke også? Så ja, det kan jeg godt forstå, folk siger, men alligevel så synes jeg, at folk er gode til at bruge begge dele. Undskyld, må jeg stille dig et par spørgsmål? Jeg vil bare høre, er du her fra byen af? Nej. Har du nogensinde været oppe i Ringsted by deroppe? Ja. Okay, hvor foretrækker du at shoppe hen? Er det her i outlettet eller deroppe? Ja, men altså, så meget kommer jeg her heller ikke, så altså, jeg kommer herud en gang imellem, og så, ja, byen det er mest, hvis jeg skal på café eller sådan noget. Er du her fra byen af? Nej. Nej, okay. Har du nogensinde været oppe i byen deroppe? Nej. Så du kommer mest her? Ja, det er en sjældent gang. Okay. Det er anden gang i dag. Shopper du sådan meget her i outlettet, eller er det oppe i byen, eller hvor kommer du mest? Så kommer jeg ikke fra Ringsted. Nej, okay. Har du været oppe i byen før? Nej. Jeg står her med Bettina, der arbejder i Skoringen. Jeg vil høre, om har I mange kunder fra Ringsted, eller er det mest kunder udefra? Det er en blanding. Der kommer mange fra Ringsted, men der kommer også mange udefra, som blandt andet kommer også her outlette og så ender her i Ringsted. Okay. Tror I, det påvirker butikkerne i byen, at vi har fået et center og et outlet? Ja, det tror jeg. Føler du, at Ringsted er ved at blive delt i to? Der har været meget snak om det, og ja, Ringsted er nok delt lidt i to. Det er lidt synd, men hvordan det skal samles, det ved jeg ikke.